Hej. Jeg skal lave en her. Kims. Og det er... Ja, jeg vil nok tage os lige. Men så er det Glem mix. her. Det bliver fedt. Vi starter med sådan en her skide bacon her. Nej, vi overdør den anden med det fylder. Nej. Ritter så knæksen. Med hvad? Bacon, nogle klassikere. Skruerne. Skruer vi den her rille side. Den her. Meget fed. Dejlig hård. Så skal vi prøve. The bacon. Den er meget udsøgt. Så har vi en ostepops. Min yndlings. Hvad er ostepops? Så har vi så en Så har vi en skrue. ostepop. De her er altså nogle af de her populære chips, som Kims har lavet i løbet af de her sidste 50 år. Jeg er ikke så vild med dem. Og det er alle dem her. Men nu skal vi tage de her big ones. Så får Bacon. vi alt nu. Riller. Så tager vi dem alle sammen og putter dem ind i kæften. 3, 2, 1. Jeg ser, hvordan det smager. Næste. Så. Overløber den anden. Nu. Skrue ostepop. Jeg vil bacon. Nu bacon. Ostepop. Ja. Bacon. Skrue. Bacon og skrue. Så skrue. Så bacon og Riller. bacon og ost. Og ostepop. Riller. Og riller og skrue. Ikke så stor kombi. Men så Smager godt. så ser det sådan her ud. Så. Ja. De her i. Det her. Den her, den her, Chips. den her og den her. I. Men ja, Den her. tillykke Kims med de her 50 år. Ja, tillykke. Må I få Ja. det fantastiske i de næste 50 år. Jeg håber altså 100, hvor der kommer 1000, og der måske kan være 50 poser, hvor der er 1000 kroner i dem her. I kan gå ind og se reklamerne til Kims. Bare søg på Kims. Kommer der nogle lige reklamer her. Og det skal siges, at Kasper ikke er direktør for Kims. Det er bare reklame. Så. Hej.